og velkommen til Fårup Sommerland. Vi står her sidst i august på en af vores sidste hverdagsåbningsdage, hvor vi har mest skolegæster og tyske gæster, som I nok også kan se, når vi går ind i parken. Men kom med ind. Jeg hedder Line, og jeg arbejder som parkleder og i HR-afdelingen i Fårup Sommerland. Jeg er i gang med min 6. sæson, startede som sæsonarbejder, og der er igennem kommet i den stilling, jeg er nu. Mit daglige arbejde består meget i at drifte parken, altså få den til at køre rundt både med medarbejdere, men også være sikker på, at alt er i orden rundt omkring i parken. Og så kan der komme en masse uforudsete ting, som jeg også tager med i løbet af dagen. Det kan være alt fra gæster, der er faldet og slået knæet, og det kan også være alt fra en sygemelding, som skal finde en ny personale og så videre til. Så der er en masse både administrative, men også driftsmæssige ting, som jeg beskæftiger mig med. Fårup, det er jo en forlystelsespark, der ligger i det nordlige Nordjylland, oppe ved Blokhus. Helt oppe på den anden side af Aalborg. Vi er en servicevirksomhed, vi yder en service for de gæster, vi har, som kan komme ind, når entréen er betalt, så er alt inkluderet, og det er alle vores forlystelser, inklusive vores vandland, som er Danmarks største, som er åben i sommerperioden. Altså parken består jo dels af en masse forlystelser, attraktioner, som vi kalder det, under attraktioner. Vi har 60 attraktioner, der er også legepladser, hoppepuder, trampoliner osv. Så har vi en masse isbutikker og souvenirbutikker, som vi også drifter, som vi selv drifter, og så også selvfølgelig nogle restauranter, hvor vi tilbyder noget mad til vores gæster. Så det er sådan det, vi lever af som virksomhed og har vores indtjening på heroppe. Fårup åbnede tilbage i juni 1975. Dengang havde vi sandkasser og robåde og trampoliner og en bowlingbane. Det kostede 4 kroner at komme ind, hvilket er lidt lavere end det, vi tager for at komme ind i dag. Det er ligesom der, det startede. Det startede med 2 brødre, Kravlund-brødre, som havde parken og driftede den der. Og så er den simpelthen bare blevet større og større løbende. Vi havde faktisk også en søsterpark nede i det sydlige Jylland, som vi ikke har mere, og det er mange år siden. Og så er den vokset, og investeringerne er kommet til sidenhen. Stadig en familieejet virksomhed, men en fætter til, hvis far startede parken, som ejer i dag. Her i Fårup, der har vi 4 overordnede strategier. Ordentlige, hjælpsomme, kompetente og begejstrede. Og under det ligger blandt andet det der med sikkerheden, som altid er i højsædet heroppe. Derudover så er der den her gæsteservice, som vi går rigtig meget op i. Det her med at være ordentlige over for vores gæster, og også over for vores kollegaer, som også er en stor del af det at være Fårup-medarbejder. Så de her værdier, det er sådan ligesom også det, vores medarbejdere bliver lært op i fra starten, at det er de grundværdier, som både vi har over for hinanden, men også vi har som virksomhed ud til mod gæsterne. Så har vi den her manifest, der er at skabe minder, der aldrig forsvinder for vores gæster. Og det bunder i det her med, at når man går ud i parken og tager herfra, så håber vi, at vores gæster tager noget med herfra, som de tænker tilbage på, og som de har lyst til at opleve igen. Det er simpelthen vores største forretning, det er at skabe de her minder hos vores gæster. Nu står vi her i slutningen af august, og vi har overstået vores højsæson. Vi ser stadig frem i nogle weekender, vi mangler her åben, og så selvfølgelig vores høstfest og lysfald, som vi har i uge 40 og 41-42. På nuværende tidspunkt, der har vi allerede slået gæstetallet fra sidste sæson. Der var omkring 615.000 gæster. Det er vi over. Når vi kigger over mod slutningen af sæsonen, så regner vi med at ramme over 700.000 gæster. Og det vil være all-time sæsonrekord, hvis vi når det tal. Det tror vi stadig bestemt på, det kan lade sig gøre. Vi har generelt set på de sæsoner, hvor vi har fået nye rutsjebaner, især med Lynet, Orkanen og nu også Phoenix, at vi har peaket på besøgstal. Det er også det mønster, vi ser i år. Når vi laver alle vores beregninger, så ligner det at opleve en all-time sæsonrekord i år, som ellers førhen lå på omkring de 650.000. Besøgstallet er meget forskelligt fra dag til dag. Det kommer rigtig meget an på vejret, og det kommer også an på, hvilken dag på ugen det er. Det kan være i et spænd på en højsæsonsdag, vil jeg sige, fra 5.000 til 14.000 gæster. Det er det spænd, vi ligger i, hvor de gode dage ligger vi selvfølgelig i den høje ende. Gennemsnitligt ligger vi omkring de der 10.000 på højsæsonsdagen. Med hensyn til, hvordan besøgstallene sådan er over hele sæsonen, så i år der åbnede vi til påske. Det er anden gang, vi gør det i historien i Fårup. Vi gjorde det også i 19, hvor påsken lå ret sent. Den lå lidt tidligt i år, men på grund af Phoenix for stor investering og en masse solgte sæsonkort, så åbnede vi tidligt.
Der var selvfølgelig en masse gæster i påsken, men ellers så ser vi et rimelig stabilt, lidt lavere antal gæster i det, vi kalder forsæsonen. Altså det er der fra påsken af, og så indtil vi rammer det der er skoleferien, altså slutningen af juni, hvor at de danske børn går på skoleferie. Det er det, vi kalder forsæsonen. Der har vi ikke helt så mange gæster, men der er stadig pænt besøgt i weekenderne, hvor vi også holder arrangementer og shows nede på vores eventplads. Så rammer vi højsæsonen, hvor især uge 29, 30 og 31 er der, hvor stadig piker som udgangspunkt. 28 er også sådan lige med i svinget. Og når vi er over de uger, så begynder besøgstallene især i hverdagene, hvor vi lige har et par uger med hverdagsåben. Der er vi helt nede på det lave niveau igen, hvor gæsterne kommer mest i weekenderne, og det er mest af skoler og udenlandske gæster i hverdagene. Og så har vi lige det her hverdagsåben, så hvad vi så sidste år, hvor vi indførte lysfelt, så gik besøgstallet ærligt talt nok igen til efterårsferien. Det svinger sådan lidt, men selvfølgelig med peak der midt på sæsonen midt i sommerferien. Når vi kigger på medarbejderstaben, hvordan den udvikler sig fra en lavsæsonsdag til en højsæsonsdag, så er det cirka i et spænd det kan være fra 120 til cirka omkring 300 medarbejdere, der kan være i spænd. Så det er en hel masse medarbejdere. Alle forlystelser vil altid være åbne, uanset hvilken dag det er. Så det er klart, at Aquaparken har sin faste åbningstid. Men butikker kan vi regulere lidt på, hvor det ikke er alle butikker, der har åbent på en lavsæsonsdag, men hvor alt er selvfølgelig kører på fuld skrue på en højsæsonsdag. Så det er også derfor, at medarbejdertallet kan spænde for de her omkring 120 til omkring 300 medarbejdere på de største dage. Vi er omkring 600 medarbejdere. Vi har ansat omkring 550 sæsonmedarbejdere i år, hvor de 40 cirka er det, vi kalder seniorer, og så har vi en hel masse unge arbejdere. Så er der omkring 50 medarbejdere på den faste del, som er med hele året, som både spænder over vores vedligeholdelsesafdeling, vores teknikere, og så også på det, vi kalder administrationsgangen. Det vi gør hvert år, der ansætter vi jo de her unge mennesker og seniorer til sæsonen, dem vi kalder sæsonmedarbejdere. Der er en hel masse genansøgere. Det er vi rigtig glade for, så det er nogen, der har prøvet at være her før og ved, hvilke værdier vi står for, og hvad det er, vi står for, og har den her, vi hedder alle sammen form til efternavn heroppe, det er ligesom reglen, og den har de lidt på ryggraden. Med det sagt, så skal både alle nye medarbejdere og alle genansøgere, uanset om du har været her i 3 år eller 5 år, de skal på det, vi kalder et værtskabskursus. Det er et kursus, vi har lavet i samarbejde med Forb Academy og Meng & Company, og dem har vi haft et samarbejde med i rigtig mange år. Så det vil sige, at vi har det her værtskabskursus, hvor du simpelthen lærer, hvad er god service, hvad er forbånden, hvad er en god kollega, og hvordan er det, vi tager imod vores gæster, og hvad er det, vi gerne vil udstråle over for vores gæster, hvor vi også viser den her manifest og ligesom gennemgår de værdier, vi har, og hvad det vil sige at være forbundsarbejder. Det er en hel dag, de på det her kursus, så er der noget praktisk oplæring også. Og så er der et separat lederkursus, det vi kalder områdeleder, altså sæsonlederne, som ligesom har ansvaret rundt omkring i områderne, så alle medarbejdere altid har en leder relativt tæt på sig, som de altid kan komme til, hvis de enten har spørgsmål til, hvordan de håndterer noget, eller har nogle udfordringer. Forb Academy er et samarbejde med Meng & Company, som er nogle super dygtige konsulenter, som generelt arbejder med service og optimering af virksomheder og medarbejdere. Vi lavede samarbejdet for 15-16 år siden. I må ikke lige helt tage mig på ordet med, hvor mange år det er siden. Hvor vi lavede det, vi kalder Forb Academy. Vi tilbyder det både til alle vores egne ansatte, men vi tilbyder det også til virksomheder eksternt, som simpelthen kan komme herop og lære, hvordan det er, vi gør, og hvorfor vi gør, som vi gør. Vi er jo i 2016 og 2017 på verdensplan blevet kåret til verdens bedste service. Og det er de ting, vi lægger rigtig mange ressourcer og penge og tid i at lære vores medarbejdere, som bærer frugt den vej igennem. Så det Forb Academy er egentlig lære, hvad er god service, og hvordan får vi også indtjeningsmæssigt mest ud af den gode service. Vi har 4 overordnede værdier, som vi efterlever både med hensyn til gæsteoplevelse, men også i forhold til det her kollegaskab, som vi går meget op i, som er ordentlige, hjælpsomme, kompetente, begejstrede. Vi kører noget gæstetilfredshed herovre. Vi kalder alle dem, der er inde i parken, for gæster. Vi er simpelthen ude med spørgeskemaer til gæsterne og hører, om de har haft en god dag, og der bliver spurgt ind til forskellige ting som ventetider og rengøring af toiletter, og hvis de har været i nogle af vores butikker, hvordan det besøg har været. Det, der er vigtigst for os i de her tilfredshedsundersøgelser, det er det, der hedder en anbefalingsvillighed. Og det betyder, hvor stor er sandsynligheden på en skala fra 1 til 10, om at du vil anbefale Forb Sommerland til venner, familie eller kollegaer. Og det måler vi simpelthen på tværs af hele branchen. Der er også rigtig mange andre virksomheder, som gør brug af det her.
Vi har det hedder en NPS, altså en anbefalingsvillighed på 81 dags dato, som er her i slutningen af august 2022, som er helt vildt høj. Vi har et årligt mål, som vi endda har sat ret højt på 76. Sidste år endte vi på 79, så at den ligger så højt nu, det er helt fantastisk. Og vi bruger det simpelthen til at se, hvor vi er henne i forhold til det, vi træner på. Altså, hvor glad er gæsterne for at besøge her? Fordi det er det fortæller noget om. For hvis du har lyst til at anbefale det til andre, så er det fordi, du selv har haft den her gode oplevelse heroppe. For at indsamle den her data, der er vi ude med spørgeskemaer på små iPhones osv., hvor vi har nogle medarbejdere, der går rundt i parken og pænt spørger nogle gæster, om de har tid og lyst til lige at hjælpe os med at besvare de her spørgeskemaer. Og det er sådan set derigennem, vi får de her besvarelser ind. Vi har også en mulighed for, at vi kan gå ud med også en iPhone, hvor de skriver deres mailadresse ind, og så de efterfølgende, når de kører hjem i aften og sidder i bilen på vej hjem, kan besvare det her spørgeskema. Vi vil rigtig gerne, de svarer dem, når de er her, så vi ved, at vi får besvarelsen, men vi har også muligheden for at sende dem ud på den anden måde. Vi åbnede tilbage i 2016 dørene for første gang til Hotel Forb, som er en del af parken, og som ligger inde i parken, som sådan også bliver driftet sammen med parken. Altså det vil sige, at du kan ikke være gæst på hotellet uden også at være gæst i parken. De har selvfølgelig deres egen administration, og det er også en helårs virksomhed, hvor at vi er mere sæsonbaseret nede i parken. Men det er sagt, at hotellet om vinteren har konferencer og fester, alt fra julefrokoster til 50-års fødselsdage, bryllupper og konfirmationer og så videre. Det, at vi har fået hotellet, det har gjort, at vi får endnu flere gæster langt væk fra. Nordmændene er super glade for at benytte hotellet. Og så giver det også den her lidt mere eksklusive mulighed for at vågne op i skoven, i parken og få den her oplevelse med. Hotellet er selvfølgelig tematiseret i forbindelse med resten af parken, med sådan nogle små træhytter, som børnene kan sove i. De er malet i den her svenskrøde farve, som vi kalder den, som også er kendt fra resten af parken. Og vi kan kun se, at det går rigtig godt fremad med hotellet. Allerede i starten af juli havde vi sådan set ramt det niveau, vi ramte sidste år. Og vi har været stort set fuldt belagt hele sæsonen. Og der er rigtig mange, der ringer forgæves for at få et værelse. Så det har været en kæmpe succes i forhold til, hvor vi ligger henne, og hvor stor parken egentlig er. Så har det været en rigtig stor succes. Det vi typisk ser, når vi har gæster på hotellet, det er de her enkelte 1 eller 2 overnatninger. Det er det mønster, vi ser, hvorfor at det ligner, at de er der for at besøge parken og for at opleve Forb. Vi har også gæster, især langvejsfra og især nordmændene, som godt kan finde på at tage en hel uge eller flere dage heroppe. Men langt størstedelen er her til 1 eller 2 overnatninger, hvor vi jo så oplever, at det er fordi, de benytter parken i den tid, de er her. Det er klart, der er også andre seværdigheder rundt omkring i Nordjylland. Vi er klart den største attraktion, der er. Og der er ikke andre forlystelsesparker i nærheden, så skal du ned til Djurs Sommerland nede længere mod Djursland på. Men der er selvfølgelig andre ting at opleve. Nogle museer og andre små aktiviteter for børn. Vi har også små samarbejder med campingpladserne rundt omkring, som du også kan overnatte på. Ikke noget, du kan booke igennem også, men derigennem kan du få en god pris på et sæsonkort eller på en billet og komme ind og besøge parken derigennem. Det er simpelthen sådan nogle pakker, som campingpladserne laver, men som vi ikke selv sælger.